Horsens Gymnasium er et mindre gymnasium med ca. 460 elever placeret i den sydlige del af byen. Når du starter på skolen, åbner du døren til en ny periode i dit liv. Herefter åbner der sig et væld af andre døre, og når du går videre gennem næste, er der igen endnu flere døre at vælge. Vi hjælper dig med at finde de døre, der fører dig frem til netop dit mål. Det faglige og sociale går hånd i hånd, så selvom høj faglighed er et af vores nøgleord, spiller det sociale liv en lige så vigtig rolle. Det buner af forskellige eftermiddagsaktiviteter. Der er for eksempel filmklub og filmværksted for de passionerede filmelskere, der er pulscafé for dem, der vil i form, og der udbydes sprogcertificeringer i engelsk og tysk. På Horsens Gymnasium er der plads til alle. Du skal bare være dig selv og have lysten og viljen til at åbne de forskellige døre, det kræver at nå dit mål. Skolen startede sidste år projektet Respekt for undervisning og læring, hvilket har resulteret i yderligere tiltag. Heriblandt projektet Chanceulighed Nej Tak. Det har til formål at skabe lige vilkår for alle. Projektet har fokus på de elever, der har svært ved at knække koden i forhold til det at gå på gymnasiet. Cooperative learning er også et begreb, der vinder mere og mere indpas i flere fag. Det er en måde at strukturere undervisningen på, som styrker elevernes samarbejdsfærdigheder og ansvarlighed i forhold til hinanden, undervisningen og fællesskabet. Netmedieret undervisning er et andet nyt tiltag, og her er e-læring i fokus. Der undervises ved elektroniske tavler, computeren bliver brugt som en naturlig del af undervisningen, og eleverne får adgang til flere e-bøger, så de kan læse lektier på deres computer og arbejde med interaktive opgaver. Horsens Gymnasium er et alment dannende gymnasium. Det vil sige, du lærer en hel masse ting, som du måske ikke umiddelbart regner med, du får brug for. Men i det store perspektiv giver det mening, og vi baner vejen for indsigt i nye sammenhænge, som du kan bruge i din videre uddannelse. Hvis du gerne vil vide mere om Horsens Gymnasium, så ring til en af vores studievejledere eller kom og besøg os. Du finder telefonnummer, adresser og den slags inde på vores hjemmeside www.horsensgym.dk. På forhåbentlig gensyn.